Med en central placering mellem store byer som København, Hamborg og Berlin, har Vordingborg en unik beliggenhed for virksomheder, der ønsker at kombinere nærhed med internationalt udsyn. Infrastrukturen omkring Vordingborg Kommune, som i de kommende år vil blive løftet til verdensklasse, bygger allerede nu på en stærk kombination af asfalt, skinner, luft og vand. Motorvej og jernbane er veludbygget med gode forbindelser både nordpå og sydpå, og Vordingborg Erhvervshavn har særdeles gode faciliteter i forbindelse med opbevaring og transport af varer og gods. Eksportpotentialet bliver kun endnu større i de kommende år med anlægsprojekter som den nye Storstrømsbro, Femern Bælt-forbindelsen, erhvervsområdet ved afkørsel 41 og vindmølleparken Kriegers Flak. Projekterne styrker Vordingborg Kommunes position som central knudepunkt mellem Skandinavien og Tyskland yderligere. Alene Nordtyskland og Øresundsregionen har 8-10 millioner potentielle kunder, der kan nås inden for blot få timer. Udvidelsen af jernbanen, både med dobbeltsporet bane til Femern Bælt og den nye Ringstedbane, giver gode forhold for pendlere og gør Vordingborg Kommune til et attraktivt sted både at bo og at arbejde i. Vil du have del i de store vækstmuligheder og udviklingspotentiale, som infrastrukturen og Vordingborg Kommunes placering som knudepunkt mellem Skandinavien og Europa medfører, kontakt Vordingborg Erhverv. Vi tilbyder gratis information og vejledning og hjælper dig med at komme videre.